Halløjsa gutter og gutter, og velkommen til endnu en vlog-video. Og jeg beklager, at jeg ikke rigtig har lavet flere på den her uge, men jeg har simpelthen ikke haft tid til det. Der er sket en hel del i løbet af den her sidste uge. Der var for eksempel valg. Men jeg ved ikke, om det ligefrem tog al min tid. Men jeg havde været for mange lektier for, og jeg skal nemlig snart til eksamen for samfundsfag. Så det er en af grundene til, at jeg ikke rigtig har kunnet nå det. Jeg synes ikke rigtig, at jeg har så meget tid her for tiden. Ja, det er en tunge kløver, eller hvad man siger. Jeg kan ikke huske det. Det var lige meget. Men jeg kan bare lige sige, hvad der er lidt sket. Det første, jeg lige kan huske lige nu, det er selvfølgelig, der har været valg. Og her i Fredericia er det en, jeg må sige, det var en Socialdemokraterne, der vandt. Ja, Socialdemokraterne. Jeg vil sige socialistiske, men det er jo en ideologi, det er ikke et parti. Men Socialdemokraterne vandt her i Fredericia, jeg tror det var 47% eller sådan noget, det var helt vildt i hvert fald. De vandt i hvert fald valget her i Fredericia, så nu er det en socialdemokratisk borgmester, vi får. Og nej, jeg kan ikke huske, hvad borgmesteren hedder lige nu. Nej, det kan godt være lige meget. Men i hvert fald så, vel, det kan ikke være en venstre solgt op. Han gik jo under stress her i Fredericia. Ja. Og jeg tror, det var noget med, fordi at der var nogen, der ikke ville stemme på ham, eller sådan noget den stil der. Så han gik under stress, ham venstre der, så... Jeg flytter lige mikrofonen, hvis det ikke gør noget. Jeg har også dårlig belysning lige nu, så beklager det. Men i hvert fald så bliver det... Nu kører det for mig. Det bliver... ja. Okay, undskyld. Men i hvert fald så var det Socialdemokraterne, der vandt. Så ja, jeg håber at de kan finde ud af det bedre end Venstre. Han kunne ikke finde ud af det. Men anyway, det kan være ikke meget. Og hvad der ellers sket, så jeg har fundet ud af, hvornår jeg skal til eksamen inden for samfundsfag. Det er nemlig en halvårs ting. Sådan at det er noget, der kommer hver eller det er noget, der slutter efter et halvt år, så jeg skal tidligere til eksamen med samfundsfag end for eksempel dansk, fordi dansk er det først næste år, før jeg skal til eksamen, når det kommer dertil, og samfundsfag, der skal jeg til eksamen her den 12. december, tror jeg, 12. eller 13. december. Der skal jeg til eksamen deri, så jeg håber, det går godt. Så det er ikke så langt væk mere efterhånden. En gang i måned mere, det er sådan et par uger, måske 3. Jeg lige tror lige nu. Jeg kan ikke lige huske det, jeg har ikke lige noget kalender i nærheden. Så ja, det er i hvert fald en mere større ting, der er sket. Og yes. Så nu skal jeg lige tænke mig om, hvad filen der ellers er sket. Jeg har fundet ud af, at min dansklærer, hun stopper faktisk efter december. Så, og hvorfor hun stopper, det er fordi hun har sagt op. Hun går meget ikke lide mig. Ej, men hun har sagt op, fordi at åbenbart hun har et andet job ved siden af, og åbenbart 2 jobs, det har stadig hende så meget, hun er blevet syg, og det var derfor, hun ikke var der i et par uger, så... Ja, hun stopper i hvert fald efter december, så jeg får en ny dansklærer, så det bliver da interessant. Og hvad der ellers sket? Ja, nej, der er ikke rigtig, der er ikke så meget, jeg kan snakke om, synes jeg ikke lige her for tiden. Ikke noget stort og spændende noget, men ja, jeg håber det er lidt interessant. Der er også mindre og mindre, der begynder at komme i skole nu. Jeg tror folk de begynder at falde fra nu, så ja, sådan det. Det er der ikke noget at gøre ved, men ja, jeg synes bare, det er noget pjattet noget, efter min mening. Jeg kan godt forstå, at der er måske nogle tilfælde, hvor man er nødt til at for eksempel stoppe sin uddannelse, men ja, jeg synes, det skal være meget til, før man stopper uddannelsen. Det er jo ligesom sin fremtid, man tænker på der. Men jeg kan godt se, at der er nogle tilfælde, hvor man er nødt til at lige droppe uddannelsen i en kort periode, indtil man har fikset hvad andet problem der. Så det kan jeg forstå, men jeg tror bare meget af det, mange af dem, der hopper ud indtil videre, det er dovenhed. Meget, meget dovenhed. Det er, hvad jeg tror. Man kan godt se, at klasserne begynder at blive mindre rundt omkring. Så det må de selv bestemme. Så ja. Og der er nogen, der ikke kommer til eksamen i samfundsfag, fordi de ikke kom den dag, hvor vi skulle melde os op. Så ja, jeg ved ikke, om det kommer til at gå ud over deres SU, men ja, nu ser man. Så, men det er jo et eller andet sted ikke mit problem, det er jo mere deres problem.
Men jeg tror, hvis man skal være op til hver eneste eksamen, hvis man vil have sin SU, og det kan jeg filmen godt forstå fra regeringens side, at de vil gerne have, at folk de gennemfører deres eksamer og det, for at, ja, altså kan det jo ligesom blive ved med det der, og det skal det jo heller ikke. Men ja, jeg tror faktisk ikke, jeg har så meget at snakke om. Der var nogle ting, jeg havde tænkt på inden for... Jeg har jo snart 5.000 abonnenter på min hovedkanal, som der er link nede i beskrivelsen til. Men jeg har snart 5.000 der, og jeg har haft nogle idéer, som jeg synes, det var fedt at kunne gøre, men jeg ved bare, at jeg ikke har tid til det. Der var en idé, jeg havde med at lave en video med mine abonnenter. Altså lave en konkurrence på en eller anden måde, og så spille med dem i et spil, og ja, prøve at have det så sjovt som muligt, men jeg ved bare, jeg kan ikke nå det, og det er så irriterende. Jeg vil gerne lave et eller andet stort og specielt, men uddannelsen tager virkelig bare meget af ens tid, og jeg kan sgu ikke nå det. Jeg har lovet Michael at hjælpe med hans forretningsidé. Han gider gerne lave en skovfælder forretning. Skovhuggerfælder. Han har i hvert fald tænkt sig at lave en forretning der. Jeg har lovet at hjælpe lidt til med noget reklame og det. Men jeg har sgu bare ikke haft tid til at lave de ting der, og det er virkelig irriterende. Ja, og jeg ved jo gerne, at han gider have det så hurtigt som muligt. Og jeg prøver at finde så meget tid til det som muligt. Men i hvert fald så er han i gang med at lave en forretningsværk med at filtrere og sådan noget. Som er en skidegod idé, fordi han har ligesom udstyret, næsten det hele udstyr i hvert fald, som han kan starte en forretning op. Så skal han bare have startet noget momsopgørelse, altså han skal have fundet noget papir, han kan skrive ned de indtjeninger han har, og så skal han skal virkelig lave regnskab med det. Men det tror jeg også, han ved. Han skal i hvert fald oplyse regeringen omkring, hvor meget han tjener, fordi at der skal betales skat og moms og bla afgifter. Det skal der betales til regeringen, fordi at det er sådan forretningsverdenen fungerer. Det er jo fri markedsøkonomi. Nej, ikke fri markedsøkonomi, hvad hedder det? Ja, men okay, nu har jeg glemt den. Fri markedsøkonomi. Det lyder rigtigt, men jeg tror det er forkert. Vel, det betyder i hvert fald, at alle har mulighed for at komme ind på en forretningsverden. Altså, hvis man gider have tøj, så skal man have mulighed for at lave en tøjbutik. Det er ikke som om man skal være noget unikt for at kunne starte en forretning. Det er i hvert fald sådan, Danmark fungerer. Og ja, så det var lidt ved, men jeg kan ikke lige huske det ikke korrekte ord. Det skal jeg lige have studeret igen, fordi det er lidt vigtigt samfundsfag, fordi det kan være, at man kommer på det. Men i hvert fald så, når jeg er eksamen, der kommer der faktisk også et par fridage på grund af det. Eller fridage, studeredage vil jeg nok mere kalde det. Den 11. eller 12. det kommer an på, når jeg får eksamen. Den 11. eller den 12. det kommer jeg til at skulle bare køre op i skole, og så hjem igen, og studere det jeg får. Man får nemlig et stykke avis eller et eller andet, om en artikel om et eller andet, og så skal man finde ud af, hvad det handler om, og så forklare det, når man skal til eksamen. Så man får en hel dag til det, altså 24 timer, så man skal bare ned og hente det der, og studere det. Og lave de forberedelser, man gider bruge. Så det er faktisk rimelig enkelt. Og det glæder jeg mig til at prøve. Det er første gang, jeg er til en eksamen, så jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå. Jeg håber, det går godt. Jeg skal selvfølgelig nok sige, hvordan filmen kommer til at gå. Og ja. Og så efter selve eksamen, som var cirka 25 minutter, så får man lov til at bare gå hjem. Det er skide enkelt. Det er virkelig meget fri, og 25 minutter, det er jo ingenting. Jeg har næsten brugt 8 minutter på at snakke om ingenting. Ja, men i hvert fald så skal man studere så meget som man kan om denne avisartikel. Så det er meget fedt at få sådan lidt fridag der. Ikke ligefrem noget jeg kan bruge til at optage film og det, desværre. Men ja, det er meget, meget hyggeligt. Og ja, jeg tror faktisk det var det hele. Jeg kan faktisk så, det er jo faktisk sådan noget jeg tænkte med Mikas reklame. Mine forældre har også spurgt om jeg ikke kunne lave en reklame til deres forretning. De har en cykelforretning, og det havde jeg også lyst til at gøre. Det er bare det der tideværk der. Jeg gider selvfølgelig gerne reklamere for mine venner og forældre, men der er bare ikke tid til det. Jeg gør det så hurtigt som jeg kan, og jeg håber jeg bliver færdig snart, fordi det er noget der irriterer mig. Så ja, jeg har endda fået priser med Michael, og det er faktisk, hvis nogen gider høre det. Jeg tror, hvis jeg husker rigtigt, så
var det 200 kroner i timen, og så givet han hugge op i de størrelser, man gider have. Så lidt reklame. Og ja. Jeg har ikke lige telefonnummeret lige i nærheden, så jeg kan ikke engang proppe dem på. Men det kan være, at Michael han skriver ned i kommentarfeltet, hvis man gider have, at han skal komme hen og hugge træer. Så ved I det. Så ja, det var vist bare det. Så kan I hygge alle sammen og ses næste gang.